Vi runder af med en fællessang, som er runddelt, og den kan ikke være mere aktuel, end den kan være, hvis nu vi kunne se ud af vinduet. Fællessangen, den bliver hjulpet os til ende for dagens arrangement, sammen med Ingeborg T. Højlund, der dirigerer Aarhus Universitets Kor, og jeg vil også meget gerne til jer deroppe i hatten sige tusind tak for jeres hjælp, som altid. Det er en fornøjelse. Tak skal I have. Når vi nu har sunget fællessangen, så er der drinks efter eget valg ude i vandrehallen og nede i Antikmuseet. Og Antikmuseet, det er lige trappen ned. Så prøv at fordele jer de begge steder, fordi vi er jo rigtig mange mennesker i dag. Så ud til venstre og ned ad trapperne under, og der er der altså drinks og alt muligt andet, I skal hygge jer med. Så endnu en gang, tak fordi I kom alle sammen. Tillykke til jer, dygtige kandidater. Tillykke til vores doktoranter. Og jeg håber, vi ses ud om lidt til... nu vil ikke sige det igen. Til en drink, ikke også? Vi tager fællessang, og så ses vi om lidt. Hvor er det der?